Så vi etter her av Kvon Live, og vi har høvundan Camilla Rysgård som pratar om kjølsvire og kjølsalit. Camilla, et af dine pointer i bogen er, at vi skal blive bedre til at sige fra. Og der er nok rigtig mange, især kvinder, der har svært ved at sige fra. Hvordan vil du beskrive en kvinde, der lider af det her problem, om man så må sige? Jeg vil sige, at det med at sige fra, det er meget klassisk for mange, som døjer med negativt selvværd, fordi at de føler netop, at de skal gøre noget for, at andre skal kunne lide dem, eller at de skal synes noget godt om dem i det hele taget. Og det er noget, der kan man sige, spiser dem op indenfra, fordi i bund og grund, så er det ikke særlig rart at gøre nogle ting på kompromis af sig selv. Og mange af de klienter, jeg har, det er også nogen, der døjer med det. Og det kan være over at sige fra over for en chef, eller sige til også nogle gange, eller... Hvordan mener du det? Sige til nogle gange? Ja, men altså, det kan være, at der er rigtig mange, jeg oplever, som hele tiden sidder og brokker sig over, at de er rigtig travlt på arbejde, og der er rigtig mange, især i Danmark i hvert fald, der går ned med stress over det, fordi de ikke kan sige fra. Men det handler også nogle gange om at sige til, altså sige, hvad man har brug for, fordi at de andre rundt omkring en, de kan ikke gætte det på forhånd, og så længe man tager imod eller ikke siger noget, så tror folk, at alting er i bedste orden. Og derfor så handler det meget om at simpelthen at sige sin mening, og uanset hvad man gør, så vil der altid være nogen, der ikke er tilfredse med det svar, hvis man siger til eller fra. Så det er også et område at arbejde med at sige, hvad er det for nogle tanker, der går igennem hovedet. Det kan være for det første, at man slet ikke er klar over, hvad man siger ja nej til, for man kan ikke undgå at sige nej til noget, når man siger ja til en ting. Hvis jeg oplever mange kvinder, der siger ja der på arbejde, så siger de jo samtidig nej til venner eller sig selv, eller til at være sammen med deres børn. Så der er altid et fravalg. Man kan ikke kun sige ja, så siger man også nej til noget andet. Så ved at blive bevidst om igen værdierne måske, eller prioriteringerne i ens liv, så kan man også blive opmærksom på de ting. Men når man nu har den her følelse, at man er tvunget til at gøre noget, man er tvunget til at hjælpe til at være en god mor og en god kone og god på arbejdet osv., hvordan kan man sige fra, og hvordan prioriterer man, hvad man skal sige fra? Ja, men det handler først om at kigge lidt på den her automatiske reaktion. Altså, hvad er det for nogle tanker, der kommer op? Fordi, hvorfor føler man, at man skal sige ja til nogle andre, hvis man faktisk er ved at gå ned med stress? Eller føler man, at man er nødt til at gøre noget, for at andre synes godt om en? Og jeg oplever rigtig mange mennesker, uanset om de føler, at de har negativt selvværd eller ej, det er, at de ikke rigtig er bevidste om, hvad der er vigtigt for dem. De er ikke bevidste om, hvad de har lyst til at fylde deres liv med, og også at tage noget tid til sig selv. Så det er det, som jeg tit snakker om, det er simpelthen, at man går ind og kigger lidt på sig selv først. Og mange føler, at det her med at sige fra, så snakker vi om, at det måske er egoistisk, at man ikke tager sig af andre, at man kun tænker på sig selv. Og jeg vil sige, at ved at blive lidt opmærksom på sig selv, så viser man andre for det første, at man lærer andre, at de også skal gøre det for sig selv. Og der er rigtig mange af os, der måske også kender en god veninde, eller en mor, eller en kollega, som man kan se ikke tager sig af sig selv, eller som ikke siger fra. Og det gør faktisk meget mere ondt, end at få et afslag på, om man har lyst til at gøre noget for en. Så det er en god gave at give til andre, det er at kigge lidt på sig selv. En af dine budskaber i din bog, det er, at man skal leve sit drømmeliv. Lev dit drømmeliv, siger du faktisk, og det lyder jo fantastisk, og det vil vi jo gerne alle sammen. Men hvordan kommer man i gang med at leve sit drømmeliv? Ja, det er... Jeg ved ikke, om du kender det, men det her, vi har i hvert fald i Danmark et slogan, det her med, tænk hvis du vandt i lotto. Så kan man sidde og drømme sig på bountyøer, eller luksusvillager, eller hvad man nu drømmer om. Men det er faktisk muligt for de fleste, eller for alle mennesker, at begynde at leve deres drømmeliv. Og når jeg snakker om drømmeliv, så snakker jeg ikke nødvendigvis om, at man skal bruge 1 million kroner på en bil eller ferie eller noget som helst. Men det handler om at finde ud af, hvad man egentlig har lyst til. Og nogle af de ting, det kan være, at man har lyst til
at have en picnic med sine veninder, eller man har lyst til at tage en weekendtur med sin mand, eller man har lyst til at få massage eller nogle andre ting. Så det kan også være nogle store ting, som at rejse en tur til Australien eller noget. Men når man lige finder ud af, hvad der egentlig betyder noget for en, stort som småt, at man har en lang liste over alle de ting, man gerne vil prøve, mens man lever, så kan man faktisk se, at på den liste vil der helt sikkert være nogle ting, man kan begynde at gå i gang med. Og nogle af dem, de kan måske ordnes allerede weekenden efter, men det kan også være, at man drømmer om at tage en tur til London, og ikke føler, at man overhovedet har økonomi til det. Men derfor så kan man sagtens måske lave en liste over ting, der skal til, og det kan være, at man skal spare 6.000 kroner op, eller man kan gå ud og købe en tur og gå til London, og man kan begynde at planlægge, hvad man gerne vil se, og man kan simpelthen begynde at spare lidt op, 10 kroner om dagen, eller hvad det er. Selvom der går lang tid, så vil man være på vej mod sine drømme. Og det gør en forskel, at man er på vej? Det gør rigtig meget, fordi det handler heller ikke altid bare om, at man skal have en masse penge, og så realisere alting her og nu. Det handler bare om at fylde sit liv med de ting, man ved er vigtige, og de ting, man ved gør en lykkelig og glad. Og store som små, og ved at vide, at man er på vej derhen, og hele tiden tager tiltag til det, så kan man blive rigtig glad.